Hey guys, og velkommen til den her replays Fortnite replay video igen. Så ja, jeg fik, som I kan se her, 13 kills, så teknisk set er det mit højeste kills nogensinde, hvis jeg skal være ærlig. Og det alt det her, det er, I ved nok, hvis I Fortnite spiller, så burde I vide, hvad det er, fordi ellers er I ikke rigtig Fortnite spiller, men ja, det her, det er bare sådan nogle livestream, hvor Fortnite har outholdt for eksempel Ninja har været med, og alle de der kendte Fortnite-spillere, de har været med og sådan noget. Det ved I sikkert, men ja. Så lad os gå ind her. Der hvor jeg fik 13 kills. Lad os bare sige, jeg var ikke sådan... Okay, vent, to sek. Fordi det, man kan høre, hvad min lyd her, så jeg skruer lige ned. Men lad os bare sige, de var ikke gode, de her folk, jeg spillede mod. De var virkelig dårlige. Men hey! Min nyeste rekord, jeg skal jo vise jer det. Men ellers vil jeg ikke tro på det, jeg bare sådan, ja, han snyder sikkert. Men ja, vi starter ud med, at jeg er selvfølgelig i bussen. Jeg kan ikke rigtig huske, hvor jeg hoppede ned. Jeg tror, jeg tog ind til Lucky Landing, tror jeg. Fordi jeg skulle have det der med Hungry Norms til, hvad hedder det, til week 8 challenges. Jeg tror, jeg gik... Nej, okay, nej, det var ikke Lucky Landing. Jeg ved ikke, hvor jeg gik hen. Jeg gik hen til Salty Spring. Aha, okay. Fordi jeg skulle have... Igen, week 8 challenge. Hvor jeg skal åbne 7 chest i Salty Springs. Så jeg gik derhen, og jeg mangler faktisk én chest. Så... Jeg spoilerede. Jeg klarede den der challenge i den der bane. Så det var dejligt nok. Også lige... spole lidt frem. Så jeg landede på den her bygning. Og jeg tænkte sådan, er der en kiste op? Jeg kunne ikke høre noget, så jeg tænkte, okay, ved du hvad? Jeg går herover. Og herover kunne jeg høre en, så jeg tænkte, okay, nice. En kiste, og så tænkte, oh my Jesus Christ, en skar. Så ja, jeg var sådan lidt okay heldig med det. Så kunne jeg vist høre nogle skud lidt længere fremme. Jeg har ikke lyd på, by the way, så jeg har ingen idé, hvad der sker lige nu. Men jeg kunne vist høre nogle skud. Jeg ved ikke, om de har skudt endnu. Det tror jeg ikke. Men ja, så lootede jeg det her hus indtil... Det var ikke helt færdigt. Ikke noget spændende. Bare loot. Okay, så her, der gik jeg ud, fordi jeg hørte nogen skyde vist herovre foran. Så jeg tænkte, okay, ved hvad, jeg kommer med for at join dem. Jeg ved godt, det ikke er mig, men jeg plejer. Men i den her kamp, der spiller jeg med double pump. Jeg tænkte, okay, det lyder godt. Se. Jeg fik ham i hovedet. Bare sådan, så døde han med sammen. Og der var vist en til her. Jeg vidste ikke, der var en til. Jeg troede, jeg var den eneste tilbage. Men så, ja, jeg tog bare shield og det hele, blablabla. Så der speed lidt frem. Så jeg tænkte sådan, okay, nice loot, alt muligt. Så jeg går herover for at loot lidt mere. Jeg tænkte, er det her lootet? Så jeg gik herover, lige her. Og så tænkte sådan, okay, det her er måske ikke lootet. Og så, når jeg står der, jeg kunne høre en. Jeg tænkte sådan, okay, ved hvad, jeg går ud og dræber ham. Og på det der tidspunkt er to pump. Jeg skal 120, 16. Det var dejligt. Og så skadede jeg 52, og så aner jeg ikke, hvad jeg skadede sidst der. Han skadede mig omkring 50 damage eller et eller andet. Jeg kunne egentlig gøre sådan her. Nej, lad os bare gøre sådan. Jeg ved ikke helt, hvor meget liv jeg har, men det burde jeg lige at gøre. Hvis jeg kan huske det. Okay, lad os bare se her. High quality, damage effect, yes. Nameplates. Ja, sådan der. Okay, så er han skadet omkring 50. Åh, okay, jeg kan godt se, det lagger mere, når man putter det her på. Okay. Men ja, jeg er skadet omkring... Eller han skadet mig omkring 50. Så... Der var ikke nogen, der var her noget, så tænkte, fint med mig, så jeg spurgte lidt frem. Jeg looter alt det her. Ikke noget spændende. Der var to chests til noget, det var dejligt faktisk. Så jeg gik videre. Opad. Og så jeg en her, han var virkelig noob, og han så mig, så tænkte jeg, okay, ved hvad, fuck man. Så jeg rammer ham to gange der, og det er sådan, okay, 2 sekunder, jeg lavede lidt klip der, men ja, jeg fandt ned der, jeg tænkte, okay, det var ikke min vilje, men han havde ingen idé, jeg var her. Det er mere, han blev skudt i hovedet, og, eller han, jeg huggede det der tag af. Han havde ingen idé, han havde vist spillet uden lyd eller eller andet. Han havde bare absolut ingen idé, jeg kom bagfra. Men så jeg tænkte sådan, skal jeg tage medkit, eller hvad jeg skulle tage? Så jeg tog medkit i stedet for sniper.
Så lad os spole frem. På det her tidspunkt var cirkel, hvor jeg var på vej uden for cirkel. Jeg har vist fået 2 kids. Jeg har fået 3, jo. Der står 2 her. Okay. Men ja, jeg tænkte sådan, og jeg går lige herover hurtigt og looter. Fordi der er et lille hus her, jeg tænkte sådan, måske skal vi gå i det der hus. Jeg så noget ammo og tænkte, okay, ved hvad, jeg går derover. Okay. Så jeg tænkte sådan, okay, loot tid. Dejlig. Jeg troede, jeg var den eneste her. Men nej. Så kommer der nogen. Jeg ved ikke, hvor meget han skød mig. Han skød mig der, tror jeg. Nej, jo, der. Han skød ikke efter mig egentlig. Han skød bare efter en eller anden. Så jeg tænkte, okay, jeg så ham. Ham der, han var heller ikke sådan den bedste spiller. Det her 3 var virkelig i vejen, så jeg var sådan, okay, ved hvad, jeg gør lige sådan, at den forsvinder. Men ham der, han prøvede at snipe mig. Så jeg kunne høre en bag mig, jeg tænkte sådan, okay, ved hvad, face it off. Jeg ved ikke, hvor meget han skadede mig der. Der står ikke, hvor meget. Der står ikke, jeg har taget nogen damage. Jeg har taget noget damage. Se, der kommer han. Han rammer mig ikke en til gang. Jeg rammer ham vist 2 gange. Og så stod. Jeg havde en blå pump og en grøn pump der. Jeg ved ikke. For jeg har mistet noget liv der. Jeg ved ikke. Der står ikke, hvor meget. I don't know. Men så drikker jeg small shield. Jeg havde mistet... Jeg tror, jeg har 50 shields der. Og har mistet 7 HP. Tror jeg. Mener jeg. Men ja, så dræbte 2 der. Så det var vist 5 kills. Og så er der et stykke tid nu, så før jeg får næste kill, som I kan se dernede. Men så ja, jeg gik herover tilbage igen, og jeg tænkte sådan, hvad jeg tager sniper, fordi jeg har rum til det. Så ja, jeg gik tilbage og tog den der semi-auto sniper, fordi jeg tænkte sådan, I don't know. Okay, lag. Så jeg gik herind, jeg tror ikke, det var lootet, så jeg kiggede om sådan, det er lootet. Så jeg gik hen mod cirkel, fordi cirkel er lidt langt væk. Jeg kan ikke huske, om jeg har launchpad der. Jeg tror, jeg har launchpad. Jeg mener, jeg har launchpad her. Men jeg brugte det ikke. For det første, der glemte jeg det. For det andet, tænkte jeg, at jeg har ikke rigtig brug for det. Så jeg gik bare. Så jeg tog de her med hop rocks. Så nogle chests og alt muligt. Så jeg gik bare videre. Og her var der en eller anden, der skød efter mig. Jeg tænkte sådan, wow. Prøvede han virkelig at skyde efter mig? Fordi det var virkelig, det er sådan langt fra at ramme mig. Men ja, jeg gik herop. Prøv at holde øje med ham, hvor han er. Jeg vidste ikke, der var en dernede. Men ja, så jeg prøvede at holde øje med ham. Jeg havde ikke lige med en sniper, så jeg tog ham frem der. Og prøvede at se, hvor han var. Prøvede måske at skyde ham, men jeg havde ikke rigtig en chance for det. Jeg så ham falde ned der, og så tænkte, okay, jeg venter på, at han kommer herover, og så dræber ham. Eller kom tæt på, og så skyder jeg ned på ham. Og grund til, at jeg har skar frem, det er, fordi jeg havde en daily mission, hvor jeg skulle dræbe folk. Og jeg tænkte sådan, der er ingen til her. Han havde ikke set meget muligt, så jeg lavede en double pump. Nej, okay, en pump og så skar. Så han var død. Og ham der, jeg kunne høre ham, jeg tænkte, okay, ved du hvad? Et skud. Jeg tænkte, okay, fint nok, jeg troede, han krævede flere. På det her tidspunkt, jeg tænkte sådan, skal jeg beholde pump? 2 pump, eller bytte ud? Jeg tænkte, ved du hvad? Jeg bytte den ud med heavy. Og herover der får jeg så en ny heavy, en legendary heavy. Så jeg gik heavy den her gang i stedet for nerf guns. Jeg kalder de der pump guns for nerf guns. Så ja. Ja, det var bare det. Eller det er ikke rigtig hele kampen. Så jeg gik videre. Fordi cirkel trækker ind. Og på det her tidspunkt. Igen, jeg havde ikke fuld liv eller fuld shield. Det er sådan lidt bug det her. Men ja, jeg tænkte sådan, okay, ved du hvad. Jeg brug for lidt shield. Så jeg prøver at finde nogle svampe her. Og så fik jeg nogle og sådan nogle. Og cirkel var på vej her, og så jeg tænkte, okay, jeg kan ikke nå at gå rundt og tage alle de her svampe. Hvilket var lidt surt. Men ja, det var fint nok. Så jeg kiggede tilbage, og jeg tænkte sådan, okay, der er nogle svampe derovre. Jeg tænkte sådan, nej. Men ja, så lad os gå videre. Og herover, jeg kunne høre nogen skyde herover, så derfor jeg gik her. Oh shit, jeg har 20% strøm. Oh my jeez. Okay, så jeg så 2 personer herover. Jeg vil gerne dræbe de begge. Jeg havde overvejet at skyde den ene, men jeg fik ikke rigtig... jeg overvejede at skyde ham, men han stod ikke rigtig stille. Eller selvfølgelig står folk aldrig stille, men hey, jeg troede, at jeg kunne komme bagfra og
dræbe dem begge. Men på det her tidspunkt, der døde han. Han nåede lige præcis ikke at komme. Men ham den anden, han er stadig her. Jeg havde så ham hernede, tror jeg. På det her tidspunkt, jeg så ham bygge der. Så skød jeg ramme ham ikke en eneste gang. Jeg smadrede bare det her rampe. Så jeg tænkte sådan, ved hvad? Vi bygger lige hurtigt. Men var der en shock-jog dernede? Goddammit! Nå. Jeg ved ikke, om det var shock-jog, jeg så. Og jeg kunne høre ham her noget, så jeg skød for at smadre alt det her, så jeg kan se ham. Han havde ingen idé. Eller han har selvfølgelig en idé, hvor jeg er. Jeg skulle høre en byg der, så jeg tænkte, okay, jeg skyder det her ned. Jeg prøver at ramme ham her. Men jeg tænkte, ved du hvad, jeg skyder det her ned. Det er måske bedre. Det her, der fik en fall damage, og jeg tænkte sådan, ved du hvad, jeg går halv all in. Jeg stod heroppe og skød på ham. Her, der skød jeg med assault rifle. Jeg ved godt, i close range. Men igen, jeg havde en daily mission, hvor jeg skulle klare med en assault rifle. Så derfor, jeg tog ham med assault rifle og ikke shotgun. Jesus Christ, det der luft. Okay. Jeg havde vist en plads i min inventory lige nu. Tror jeg. Ja, jeg gik tilbage for at finde, hvad jeg kunne tage. Og jeg så sniper, og jeg tænkte, men hvad er det, der sniper? På det her tidspunkt var cirkel... Jeg tror faktisk, cirkel trækker ind nu. Ja, det tror jeg. Så jeg gik herop i stedet. Eller i stedet, jeg ved ikke. Det er det bedste sted. Jeg tænkte sådan, hvad, jeg tager launchpad frem, hvis nu jeg skal bruge. Og jeg så en eller anden, der placeret trap der. Jeg tænkte, okay, hvad laver han? Og her, jeg ramte ham nærmest ikke. Jeg ramte ham i hovedet en gang, tror jeg, det sidste. Men det var virkelig dårligt skud af mig. Men jeg tænkte sådan, han placeret trap der. What? Sådan, what? Jeg tror, han placeret forkert. Jeg tror, det er meningen, at jeg skulle placere launchpad eller noget andet. Men så kom det til at placere trap lige der. Men ja, der var vist en, der på vej op, som jeg ikke vidste. Jo. Herover, jeg var i gang med at bygge et lille rum til campfire, fordi jeg har brug for liv. Jeg kunne høre en eller anden bygge heroppe, så jeg tænkte sådan, okay. Så prøv lige at se, om jeg kan se ham. Men det kunne jeg ikke. Jeg havde mistet 7 liv, så jeg behøvede ikke at have så meget liv. Så jeg gik herover. Jeg kunne høre ham til venstre, og jeg tænkte sådan, okay. Han er den største nu. Han listede rundt. Altså, man ved, at man er sådan, ikke for noget, guys. Jeg ved ikke, om I gør det, men altså... Hvis man lister lidt rundt sådan i de vilde her i Fortnite, så er man lidt, nervøs. Her, jeg så en eller anden bagved lige pludselig sådan, okay, what the fuck, jeg er ikke sikker, om jeg har hørt ham. Men så, ja, jeg troede virkelig, jeg skulle dø af ham. Her, jeg havde intet liv tilbage. Jeg var heldig. Jeg var så heldig, at han ikke havde mere magasin i sin skar. Jeg var sådan like, jeg havde... 7 HP tilbage eller eller andet uden chill. Jeg tænkte sådan, okay, jeg er død. Men nej, jeg var heldig, han havde ikke mere med ammo. Eller han skulle reload til sin skar. Det var virkelig heldig af mig. Der var rigtig meget krig heroppe, men ja. Der fik jeg vist 3 kills heroppe. Det var sådan lidt, okay. Og jeg fik grenade launcher. Den måde jeg sagde det på, grenade launcher. Det er lidt ærgerligt, at Fortnite eller Epic Games, de har lavet de her systemer med, at man kun kan have 18 grenade, eller rockets, i, når man har en grenade launcher. Og når man har en RPG, mener jeg, at man kan have 13 rockets. Så ja, det er lidt nederen, men det er faktisk en god måde at gøre det på. Så man ikke rigtig helt så spammer til sidst. Så ja, jeg havde det fint med det. Og her på det her tidspunkt, jeg havde cirkel. Eller, ikke kun mig, men jeg havde den bedste spot i hele det her spil. Jeg tænkte sådan, okay, måske skulle jeg udvide lidt mere. Det gør jeg først lidt senere, tror jeg. Jeg prøvede at finde folk, jeg kunne ikke finde dem. Der var ingen, der skød. Jeg er ikke sikker på, fordi... Jeg er ikke sikker på, om der er 2 af dem, der er med teamwork, altså at de arbejder sammen. Snakeboy og en eller anden, jeg ved ikke, hvem det var, jeg så det ikke. Snakeboy og... Okay, ja. Snakeboy og en eller anden dude, han er sammen med. Snakeboy og... Okay, vent. Nu er jeg forvirret. Jeg tror, det er Kasim og... Nej, de arbejder ikke sammen. Jo, Snakeboy og Jansen. Jeg ved ikke, om de arbejder sammen, fordi på et tidspunkt... Prøv at se her, jeg spoler lidt frem. På det her tidspunkt, jeg tænkte sådan, at der må være en eller anden, der gemmer sig. Men så jeg tænkte, okay, han bygger det. Jeg venter lige, så han bygger mere, så smadrer jeg bunden, så det hele falder.
Men så kommer ham Snake Boy ind. Se, okay, okay, de arbejder altså ikke sammen. Det troede jeg, fordi de lignede helt vildt. Se, jeg ramte to af dem faktisk. To forskellige. Skade 24. Se, jeg prøvede at smadre bunden, men han byggede ham der Jensens. Så jeg ved ikke helt, om de arbejder sammen, fordi ham der Snake Boy, jeg ved godt, det er måske bange for hinanden og sådan noget. Men han byggede ham der Jensen. Måske fordi, at han gerne vil have cover, altså han gerne vil have noget at dække sig med. Måske. Men det er bare underligt. Jeg tror ikke, de arbejder sammen. Det håber jeg ikke. Og ham der, hvad hedder han? Shark eller noget? Shark Shadow. Han gemte sig der. Jeg vidste slet ikke, han var der. Se, de to, jeg troede, de arbejder sammen. Jeg tror, ja, yeah, okay, de arbejder ikke sammen. Jeg tænkte, de launchpadder efter hinanden. Men... ja, de arbejder ikke sammen. 100% de arbejder ikke sammen. Jeg troede bare, de gjorde. Ham der, han lander op på træet, jeg tænkte, okay, jeg skyder det her træ nu. For jeg så ham godt. Jeg ved ikke, om han fik fall damage. Nej, det gjorde jeg ikke. Han nåede lige at bygge. Det var virkelig heldigt. Han byggede trekanter, og han gik lige lidt i panik. Så jeg havde set ham til højre, og Snake Boy, ham den sidste, havde jeg ingen idé, hvor han var. Så jeg spoler lige lidt frem, og jeg så ham bygge op. Så jeg tænkte sådan, okay, jeg skal måske holde lidt øje med ham. Jeg er bange for, at de har sniper. Jeg tror, der er en eller anden, der prøver at snipe mig. Så jeg tænkte, okay, Snake Boy, han går ind. Så jeg prøver at skyde ham, jeg rammer ham kun én gang. Og det var der, hvor Shark Shadow og Snake Boy så hinanden. Eller Shark Shadow, han gik så all in på Snake Boy, tror jeg. Men ja, jeg skød grenade launcher mod Jensens. Smadrer noget af hans bygning, og skød flere og flere. Så smadrer lidt mere. Dejlig grenade launcher skud, det der. Bortset fra, det der var nær ikke så godt. Men Shark Shadow har dræbt så... jeg kan ikke huske, hvad han hed. Snake Boy, ja. Jeg så ham, fordi at han skød. Jeg ramte ham slet ikke der, det var virkelig lort. Jeg prøvede at skyde den og ødelægge det der hus, men ja, det tog lidt tid før, at den eksploderede der. Jeg havde lidt problemer med ham der, selvom jeg havde high ground, men jeg har også cirkel, by the way. Jeg tror, han gik derhen, og jeg tænkte, nej, han gik ikke derhen, fordi det er uden cirkel. Så han byg, og jeg tænkte, okay, grenade launcher, ødelægge lidt af det. Måske det hele. Jeg skød ham, ramte ham én gang, ramte ham to gange. Jeg ved ikke, om det var i hovedet der, for jeg skadede rigtig meget der. Så den havde halvdelen af HP tilbage. Jeg kan ikke huske, hvor meget HP jeg har der. Jeg tror, jeg har fuld liv og 50 shield, tror jeg. Men jeg blev ved med at skyde. Og jeg prøvede at holde øje med ham, om han gik op eller ej. Men jeg tænkte sådan, okay, han gik nok ikke op. Så jeg kiggede tilbage her og prøvede at skyde Jensen. Han havde absolut ingen chance om herovre. Eller han havde nogen, men det var ikke så stor chance. Så jeg ramte ham der to gange. Det sidste var headshot, jeg kunne høre ham komme. Så jeg tænkte, okay, ved hvad, jeg går all in. Så jeg gik all in og dræbte ham. Og det var så vist. Okay, der står to kills her, wow. jeg fik 13 kills. Hvad nu hvis jeg slår de herfra? Nej, det lagger stadig. Nej. Men ja, jeg fik 13 kills, det var virkelig dejligt. Ikke et dårligt game egentlig, det var faktisk dejligt. Så ja, jeg har ikke rigtig andet at sige end det. By the way, jeg lever et link ned i beskrivelsen med den her replay, ligesom i sidste gang, hvor I så, hvor jeg dræbte sådan rigtig mange mennesker med RPG i slutningen og vand, så. Det lever jeg et link ned i beskrivelsen, som I kan se. Hvis linket ikke virker på et tidspunkt eller et eller andet, så skal jeg nok lave en video med det. Men indtil videre virker linket, så vidt jeg ved. Men ellers laver jeg en video og viser jer det. Men så jeg var så for at se med, og ja, hvis I godt kan lide at se replays, skriv nogle kommentarer, så skal jeg nok lave flere. Så ja, min rekord, det er så 13 indtil videre. Det her, det var så off camera, det var lidt nederen, men jeg havde slet ikke regnet med, at jeg skulle dræbe 13. Og halvdelen af dem, jeg dræbte, de var virkelig noob. Eller nærmest alle sammen, ikke for noget, men de var noob. Så... ja, jeg har ikke så meget at sige en Minecraft-stream, og ja, hej!